Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en ny konkurrence. Jeg er nået 1000 subscribers, og det kræver, at vi skal have en konkurrence. Sidste gang jeg holdt en konkurrence, giveaway, noget et eller andet, det var da jeg nåede 600 subscribers, der vi altså ud at løbe. Denne gang, der er nået 1000 subscribers, så skal vi ud at løbe. Vi skal ud at cykle i stedet for. Så fra i morgen af, eller fra i dag af, fordi videoen kommer nok op i morgen, så andet, og hele maj måned, så andet, jeg skal ud at cykle. Og den person, som vinder min cykelkonkurrence, det vil sige, den person, som cykler længst i hele maj måned, vinder 500 kroner. Og ligesom sidst, så der er nogle specielle gevinster eller noget som helst. Det er bare, den person, som vinder, får 500 kroner at bruge på et eller andet her i Danmark, og jeg skal nok sørge for, at det ikke er portoen. Hvis personen, der vinder, bare gerne vil have pengene, så kan det også klares, men hvis der er et bestemt headset eller mus eller et eller andet, som koster op til 500 kroner, så point out til mig, og så skal jeg nok købe det til vinderen. Det man skal gøre for med i konkurrencen, det er, at nede i description, der har jeg et link til min Endomondo udfordring, og den melder man sig til, og så alle de cykelture, man logger i maj måned, som er over 15 minutter lange, og der er en GPS på, de er med i konkurrencen. Og så den person, som cykler mest i hele maj måned, vinder som sagt 500 kroner. Fordi jeg synes, vi skal fejre, at jeg er nået 1000 subscribers. Jeg fik en lille smule hjælp fra Gex af, der vi lavede en Sky Factory 2 server. Men jeg kommer over 1000 subscribers, så det var fedt. Så jeg håber, I vil være med i min konkurrence, og vi skal ud og cykle hele maj måned. Og jeg har også blevet lidt frisk. Jeg har ikke været så meget gang med knæ på det seneste, for jeg har været syg, som man kan høre. Jeg har været syg hele den uge her, og græt snot. Det er lidt kedeligt, men jeg ved, at jeg er en smule bedre. Men min stemme er stadig lidt rusten, som I kan høre. Men jeg håber, I vil være med i min konkurrence, og jeg vil sådan løbende komme med opdateringer, hvordan det går, sådan ting og sager. Men andet er, nede i description, der er link til Endomondo-udfordringen. Det kræver, at I har en profil på Endomondo. Og som sagt, alle de cykelture, før de gælder, så skal de vare minimum 15 minutter, og der skal være GPS på selve turen, ellers tæller det ikke med. Jeps. Jeg håber, I vil være med i min konkurrence, og vi ses meget snart i Feed the Beast Infinity Vault Skyblock, som jeg er i gang med at optage. Jeg vil meget gerne en gang igen, nemlig. Yes, vi ses. Hej hej.